Det var blevet den 19. december, og jeg glædede mig til at se, hvad dagen ville bringe. Nej, nej, nej! Det er bare løgn, det her! Jeg er inde i juleverdenen! Det er det værste, der kunne ske. Er det den, jeg tror, det er? Ja, det er på Brave Night. Jeg tror lige, jeg har fået en mega god idé. Jeg ved, hvad du tænker. Akrapredat. Det var ikke det, jeg tænkte på, Tumpe. Det er jo sjovt. Oh my god, skal jeg virkelig skære alt ud i papfutter? Vi får hende til at forsvinde, og så erstatter jeg hende, så vi snyder alle nisserne af Ella. Akrapredat. Se, jeg sagde jo en genial plan. Nu skal du bare blive her. Du går altid i vejen. Du ødelægger altid alt. Nu går jeg tager jer ned til de klamme nissers landsby. Hvorfor er der ikke nogen, der kan lide mig? Nå, Ella. Hvor skal du efter mor? Jeg vil så gerne snart hjem. Ella! Mor! Hej, min elskede. Vi har savnet dig. Hej med jer. Jeg har savnet jer. Er du okay, mor? Ja, men jeg bliver bare lidt tosset af at være ude i kulden og at være alene så længe. Ho, ho, ho. Hej med jer. Ej, ikke ham igen. Hej, julemand. Se, vi har fundet min mor. Er det ikke bare godt? Nu er vi klar til snart at rejse hjem. Men jeg lover, vi bliver her til i morgen. Det betyder meget for dig, kan jeg mærke. Ho, ho, ho. Det er jeg da glad for at høre. I livet, vi tager hjem med det samme. Ej, men jeg synes da, det lyder som en god idé. Siden hvornår? Vi hader jo alt med julen. Jamen, nu har Ella jo haft det så godt her, så jeg synes, vi skal tage hende med. hvor dejligt at høre. Så ses vi jo i morgen. Farvel så længe. Ho, ho. Nej, min skat. Er du okay? Nej, jeg fik det lige pludselig ret dårligt. Du må vist hellere gå ind og ligge dig. Ja, det er nok en ret god idé. Men det er vigtigt, du bliver rask i morgen. Vi skal hurtigst muligt væk fra denne lorteby. Jeg tror ikke, jeg kan tage med i morgen, men I skal stadig tage med. Godt, de hoppede på det. Hvis jeg skulle tage med i morgen, ville jeg sikkert blive opdaget af de klamme nisser. De kender mig desværre for godt, trods de forviste mig. Men du tager stadig med i morgen, ikke far? Det bliver jeg vel nødt til. Du kan ikke holde til at være alene herinde endnu længere. Far, jeg har så været inde ret lang tid, og jeg elsker at være her. Ja, det er fint med dig. Jeg går ind til mor. Det var så dejligt at have min mor tilbage, og jeg glædede mig ekstremt meget til den 20. december i morgen, hvor nisserne skulle holde juleaften. Jeg var dog ked af, at min mor ikke kunne tage med, men sådan må det jo være.